Velkommen til denne præsentation af den her lettere brugt Fendt campingvogn Diamant 560 med enkeltseng. Kan lynhurtigt laves om til dobbeltseng. Dejlig stærk mover på, alufælge. Moveren den kan klare en stigning, som man behøver ikke at være bange for, at man ser fast nogle steder. Tonede ruder, så man ikke kan kigge ind, men kigge let ud. Gasudtag er på telsiden. Markiser. 5 meter lang, 3 meter dyb, og den sker via en fjernbetjening, så man skal ikke stå og beholde med et eller andet håndtag, svinge ud og svinge ind. Vi har ikke brugt den rigtig meget. Vi har brugt den primært til små ture her i DK og en enkelt tur til Italien. Her er et luftudtag fra gasfyret, som ser inde bagved, og der er også en varmevandstank på 10 liter, som altid har varmt vand i campingvognen. Til strøm, til campingvognen, og til vand. Gå herom på siden herom, og her har vi på gasflasken, der skal stå, der er plads til 2 gasflasker, og der er også en indtag til gas her, hvor vi har, at hvis den ene bliver tom, så skifter den automatisk om til den anden, så man kan aldrig tør for gas. Og der er også sikkerhed på, så hvis man kører galt, så stopper den for gastilførselen til campingvognen, hvis man har gassen tændt under kørslen. Servicelem, det ser vi også indenfra, hvad der er i den. Og der er selvfølgelig fluenet og myggenet for alle vinduer, også mørklægningsgardiner. Dejlig tyk tæp, gulvvarme. Her har vi rundsiddegruppen, så man lynhurtigt kan være om til en seng. Dejligt med skab, overskab, også i køkkenet. Med gasblus. Gode, brede skuffer. Med softluk. Lukker dejligt nemt. Fint køleskab på 150 liter. Og man kan der også med fryseboks heroppe på toppen. Det kan man også tage ud, så får man et endnu større køleskab. Garderobeskab med elektronik. Den har gasalarm, så man bliver i hvert fald mindet om, hvis der er et gaslæk på systemet. Med elektronik og batteri, så man har altid strøm i vognen, selvom man ikke lige har tilsluttet strøm til campingvognen. 2 enkelt senge med rigtig gode madrasser. Syvzonet, så man ligger rigtig, rigtig godt. Et par små skab ved hver enkelt seng, og selvfølgelig også nogle små natlamper. Her har vi nogle store hønder til, når man skal lave den om til en dobbeltseng. Det sker ved at det her udtræk, man bare folder ud, lægger den på, og så har man en stor dejlig dobbeltseng. Til vand, og over i den anden side her har vi en servicelem ud til teltsiden, og vi har teltet, der skal til markisen. Vi har kun brugt den ene side. De 2 andre sider, de er slet ikke blevet brugt. Så man har et fint rejsetelt, når man har markisen slået ud og sætter den på. Igen, god overskab. Op til, hvor man kan lufte ud. Men det er jo en diamant, så den er lidt mere luksuspræget. Her er en folddør, hvor man kan lukke af for sovegruppen og hen til sædegruppen. Den har også klimaanlæg og til varme og kulde. Bad, toilet. Der er også en brusebund, så der er mulighed for at tage et brusebad ind, hvis det er det, man har lyst til. TV-arm. Elektronik. Både til lys og varme, så man kan styre det. Her har vi den indvendige side af klimaanlægget. En rigtig fin campingvogn, dejlig velholdt og passer på. Ingen bule eller skrammer.